Velkommen squad, tilbage til en ny video. I dag skal vi til at lege en leg, som jeg ikke er sikker på, at der er blevet set på YouTube før. Ligner det, men det skal vi overhovedet ikke. Det bliver meget mere sobert, end hvad det lige ser ud til at være nu. Vi har aldrig brugt den, det er første gang, vi skal til at bruge den nu. Men i hvert fald, som I kan læse ud fra titlen, så skal vi i dag lave nogle burger. Burgers. Ja, det er lidt det samme, vi måske har set på Jeppes kanal, men i dag bliver det bare sjovt. Hånd kæft. Jeppe, ikke? Vi skal som sagt lave burger. Camilla og jeg har egentlig de samme råvarer. Vi har præcis det samme udgangspunkt. Det sjove bliver bare, når vi skal til at trække de her kort, som Camilla så fint har lavet. Her der ligger der de her benspænd, som enten kan være håndjern. Det kan være, at vi må ikke bruge vores tommelfingre. Det kan være bind for øjnene. Eller også så kan det være, at man kun må bruge venstre hånd. Det er i hvert fald skidegrineren. Og til sidst så smager vi på vores to burger. Og så vurderer Camilla og jeg, hvad for nogle af de her to burger, der smager bedst og har det flotteste udseende. Vi skal selvfølgelig have en straf, fordi det er YouTube. Så man skal finde en straf, ellers så gider I ikke se det, har jeg fundet ud af. Det taberen skal have tyret den her burger lige i face. Skal vi bare komme i gang? Jo. Fedt. Yes. Okay, det her det er en udfordring, du kan komme ud for. Okay, vi tager den her. Der står bind for øjnene. Okay, hvornår skal du så have bind for øjnene? Jeg skal have bind for øjnene, når skal jeg grøntsager. Ingen tommelfinger. Ingen tommelfinger, når jeg skal lave dressing. Okay, det er udmærket. Okay, det er okay. Bare jeg aner ikke, hvordan man laver den her dressing. Jeg har aldrig lavet en dressing i hele mit liv. Nej, men så. Står der savler. Nå, ja. Vi skal videre. Venstre hånd. Når du skal. Onanere. Og det er sjovt, fordi hvis du keder dig og føler, at det bliver meget ens. Føles det som om, at det er en helt anden, der gør det. Det kan vi selvfølgelig ikke lide, at det er en helt anden, der gør det. Kun hvis det er mig, ikke? Fedt sagt, skal. Mm. Det er så fedt sagt. Venstre hånd, når jeg skal. Samme sæt burger. Det er også udmærket, det er fint nok. Nå, sidste to. Det kan jo næsten kun være, når jeg skal lave kød, så skal jeg have håndjern på. Ja. Det er også fucking nemt. Skat, jeg kommer til at lave en solid burger. Fuck dig. Vi kører. Jeg tænker, at det her det bliver noget af det nemmeste, jeg har prøvet i mit liv. Nu gør jeg det bare alligevel. Hvor langt væk står du? Vi starter med at skære ham her. Skal jeg vaske den selvfølgelig? Au, for satan da. Vaske. Godt. Au, det var den skarpe side. Ej, det er nøjeren det der. Hvorfor siger du det? Fordi du står nærmest ved at skære dig selv i fingrene. Åh, jeg ved, den her blev pæn. Skal jeg lige en til, bare lige for at være sikker. Ja, det er skide godt. Au. Agurken, cucumber, skide godt. Ja. For satan. Au, for helvede. Jamen, det er jo svært, når jeg ikke har nogen idé om, hvor den er henne. Jeg er lidt tyk i det, ikke? Men det går. Okay, den var meget, meget tynd i det. Okay, åh! Åh, jeg kunne mærke, at det blev flot. Og jeg er bedre med bind for øjnene, end jeg er uden. Er det ikke lidt nøjeren? Jo. Skat, det bliver så godt, det her, det gør. Det her bliver en son of a bitch. She say you better not fuck on the table, you son of a bitch. Det er jo bare lidt at sigte efter stjernerne her, ikke? Så fjerner vi de yderste. Hører dem lige herovre. Laver lige lynhurtigt nogle pickles. Jeg føler, jeg er til god. Så er det jo bare slagshovedet. Godt, og så fjerner man jo altid lige det yderste lag, fordi det er sådan lidt ulækkert. Det tror du simpelthen Wow, det var det ikke, nej. Det skal jo lige siges, jeg har jo lavet burger mange gange, jo. Så jeg ved jo nogenlunde, hvordan man laver det. Det er derfor, det er så nemt for mig at lave med bind for øjnene. Var det det? Ja. Må jeg tage dem af? Ja. Wow. Fuck, det var jeg god til det her. Hvad fanden sker der lige for det? Okay, løgene er lidt store, ikke? Men det kan vi godt lide herhjemme. Næste. Jeg står op og lige tænker lidt over, at du ligner en, der virkelig altså er klar til at få en burger i hovedet. Eller ser du bare sådan ud? Lad os nu se. Lad være med at spille så smart. Nå, vi skal videre. Og det er næste punkt, som er ingen tommelfinger. Så jeg skal lave min dressing uden tommelfinger. Børn, kig væk. Det bliver grimt, det her. Jeg skal ramme rigtigt, jo. Du er syg. Nå, vi skal have gjort det. Hvorfor? Det her, det skal jeg hver. Jeg kommer lige i tanke om nu igen, hvor fucking nederen det egentlig ville være, hvis man ikke havde tommelfingre. Altså, de er jo alt afgørende. Du kan ikke gøre en skid med dem her. Hvad fanden skal du gøre med dem her? Hvad er det her? Det er rødvinsedike. Som du bare har sat frem for at forvirre mig. Nej. Den hopper jeg ikke på. Mayo skal man bruge. Det er vigtigt. Du ser et trick, jeg har lært hjemmefra.
godt. Tricks! That's my fucking dressing. Bum! Nå, no. Er du sød? Ja, så har jeg fået min tredje udfordring i gang, og det er jo, at jeg skal lave kød med håndjern på. Ja. Så er det sådan lidt, hvor stor den skal være, ikke? Kan den være så stor, eller? Ja, det er sådan en solid, fin burger. Super duper. Gør lidt mas. Så hvis der er nogen, der kom ind nu. Vi er ikke kendt. Mærkeligt. Ikke meget, bare en lidt salt. Skide godt. En flot dobbelthage, du har der, skat. Lad være. Bare fordi jeg har to af dem. Det er jo den helt klamme mos, den her, som består af 90% plastik. Vi har bækkerne klar her, og jeg tænker, at vi hiver ham her ind nu. Så den helt dyre Gordon Ramsay. Skide godt. Vi skal have sammensat vores burger nu, og jeg er skide spændt på, hvordan det her kommer til at gå. Det er jo den vigtige del, det her. Men der skal ikke særlig meget salat på, bare lige lidt, så man lige kan fornemme, den er der. Skide godt. Placerer vi ham der. Det tyder godt, det her skal. Det siger bare, altså, vores fantastisk skåret tomat, som jeg ved, du ikke kan lide. Derfor så tager vi måske sådan en her. En lille smule løg. Ja. Sidste touch. En lækre sprød bacon. Og skat, det her er mit forsøg på at lave den perfekte burger. Voila. It's your turn, darling. Så er vi klar igen. Det skal jo lige siges, at det er mig, der er personal chef her i huset, når det er, jeg laver mad til Tobias hver gang. Er det løgn? Det er jo rigtigt. Jeg er stærk i et køkken. Du er rigtig stærk i et køkken. Ja. Det er nok det eneste sted, du sådan, kan sige, du er stærk. Hvad sagde du? Du er skide stærk i et køkken, og det er en af grundene til, at jeg elsker dig. Du ved, vejen til mit hjerte, det er kærlighed og mad. Det er det nemlig. Du vælger? Grøntsager. Nej, tager du den? Seriøst, du tager den? Ingen tommelfinger. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Det ved jeg, det kan. Jeg skal lave en dressing. Fuck, jeg skal ikke have bind for øjnene til den her. Den er så fucking vigtig, min dressing. Hvad har du fået? Yes, hvor er det vigtigt, mand! Det kan jeg godt. Cool. Er det med venstre hånd eller håndjern? Det er med håndjern. Og så er der jo ligesom kun de her to tilbage, som er... Sammensæt min burger med venstre hånd. Så det er jo det samme som dig? Ja. Easy, easy. Skal vi bare starte? Ja, nu skal jeg lige være ind over her, for det gjorde du også for mig, ikke? Og det vil jo sige nu, at jeg kan kille dig uden at lade du være! Du kan ikke knive, fordi du kan altid knive. Du kan ikke knive nu. Du kan ikke gøre det skidt. Stop. Vi er klar. Vi starter med lidt agurk. Okay. Det var god, den der. Den var rigtig god. Fuck, gør det ondt. Jeg går bare efter tre pæne stykker. God agurk. Pissegodt. Du starter med lige at skære pisse skævt. Okay, skal vi kigge på din? Skal vi kigge på din tomater? Okay. Det her, det er godt nemt. Der skal vi bare have et pænt salatblad. Det kan sagtens bruges. Bliver du lidt nervøs nu? Nej. Next up er dressing. Med bind for øjnene. Ja, det skal nok gå fint. Du går bare i gang, skat. Vi skal have noget mayo. Det er sikkert. Jeg skal virkelig fucking bruge min smagsans her. Lige slap det af. Ja. Skat, min mad. Fuck. Og noget rødvins eddike. Pickles. Oj, pas på dine fingre. Godt, hører du rykket på noget, skat? Det er ikke fair. Vi du føler dig troet af mig nu. Kom med min fucking plade. Godt. Og jeg ved med, at den ikke har sådan en klap farve, ligesom du bliver så. Jeg kan mærke, at du bliver lidt nervøs. Den er der. Fuck, hvor ser den god ud! Så er vi klar igen. Ja. Nu med håndjern. Ja, og det er jo noget, der får mig til at give lidt i bukserne. Det var fucking klamt sagt, det der. Den begynder at stritte på mig! Stop. Vi er klar. Der skal laves kød. Det er ikke første gang, du rører råt kød med håndjern på. Så der har du igen en lille fordel. Der er ikke så meget der. Den skal bare bankes godt. I modsætning til Tobias, så er vi ikke nær med smøren. Hvor fanden? Lad være! Og du har det helt fint med at stege bacon i fedt? Ja. Okay. Spiser du så også sådan blandt selv slik med dip?
Ja, det gør jeg faktisk. Sådan der. Det er så godt. Så hopper man bare på. Tag en hurtig stejne. God idé, du fik der. Ja. Næste ting på dagsordenen, som også er den sidste i dag, er altså, at du skal sammensætte din burger med venstre hånd. Vi stresser ikke. Lækker planer. Jeg vil ramme en jok, den bunch, når det er. Så skal vi lige have noget drille på drengen. Er den i hus? Det er den. Langt om længe, hva' skat, så sidder vi og skulle igen. Ja. Det er min burger, det er din burger. Det vil sige, min burger, den har jo lige ventet på, at din blev færdig, så den har jo ældet sig lidt med tiden. Jo. Elias! Nej! Ej, jeg synes ikke, Camilla ser bedst ud. Godt, det er lige meget så. Let's taste the fucking bastards. Hold da kæft, mand. Hold nu fast i kasketten. Det er jo noget, der gør en lille landsbydreng som mig blød i knæene, når du har givet den så meget kærlighed. Den bader i fedt, og jeg elsker den. Ja. Den er super god. Jeg har ikke rigtig noget at sætte en finger på. Jeg synes faktisk, at din overraskelse er god. Jeg var virkelig bange for dressingen, fordi du har puttet fucking meget ketchup og sennepi i forhold til mayo. Jeg synes faktisk, den er god. Skal vi smage ja. Vores egen? Ja, ja. Hold nu kæft. Hvor er den god. Ej, hvor er den dejlig. Min den smager lidt som sådan en burger, man får det ved med Just Eat, hvor han ikke rigtig har kunne finde vej, så der ja. Gik en halv time ekstra. Ja, det er meget godt beskrevet. Jeg synes jo klart, at min burger er bedst. Det synes du. Skat, jeg vil gerne give sejren til dig. Nej. Din er bare lidt mere saftig. Tillykke, skat. Tak. Tusind tak. Så er det jo dig, der skal have snaskeburger i hovedet. Skal slap lige af, mand. Skal slap lige af for din næse, når ikke muligt. Ikke håret, når ikke håret. No. Tusind tak fordi I har set med. Vi ses i næste video. Hey!